dåligt. Jeg kom til at sige til vores praktikant, Stefan, jeg er hurtigere til at reagere, end William Kvist er. Så han købte det her tyske helvede af et spil, hvor man simpelthen får stød, hvis ikke du reagerer hurtigt nok. Er du klar på det? Jamen, jeg kommer fra landet, så jeg har prøvet at få stød mange gange. Okay, hvor meget fra landet? Du er ikke sådan tøndersagen eller sådan noget, vel? Okay, jamen bedst ud af tre. Bedst ud af tre? Ja, altså man får stød. Altså, i fodbold skal man også kunne klare lidt smerte. Det er måske også derfor, du har spillet Tostrup. Du kan ikke klare, hvis man er nogen, der gik lidt til dig. Det kan altså fandme op at have voksenmobning, det her. Godt, jeg tænder nu, og så har vi den på volume 1. Det er sådan rimelig nemt, ikke? Og så siger den sådan en lyd, og når den stopper og lyser grøn, så skal man nå at trykke. Og hvis den, der trykker sidst, får stød. Okay, jamen det kører vi bare. Det var hurtigt. Der sker jo ikke noget. Au, au, for satan! Ej! Det var okay, du sådan. Man får en chok, jo. Det var så 1-0 til dig. Nej, ikke så hurtigt, ikke? Jeg skal lige... Okay. Jeg fik da stødet. Gjorde det ikke ondt? Nej, jeg sker da bare ikke som dig. Der er ikke noget problem i det der. Men gjorde det ikke ondt? Ja, det, at du fik dig sådan, gjorde, er det lidt ondt? Jo, men altså... Er der galt landmand? Hvad foregår der, mand? Så tager vi den helt op, så tager vi den på 4'eren. Ud af hvad? Ja, ud af 4. Så kører vi. Er det rigtigt? Ja. Så okay. Ej, det er for... For satan! Jeg tror, vi skal til vores julefrokost i FCK. Det tror jeg også. Jamen altså, det var den hurtige reaktion til. Håber, du fik det hele med. For satan!